Så er vi i gang. I dag, lige nu er vi på Cypern. Mig og hele familien. Morten, han er lige... Nice. Ja. Morten, han er lige ude at tisse. Og vi skal til at lave noget crazy. Eller, jeg skal til at lave noget crazy. Vi skal tage ud i en... Hvad hedder det, Morten? Det hedder en skov. Nej. Vi skal ud i en nation... Stop så. Vi skal ud i en nationalpark. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Hvor vi så skal springe for sådan nogle klipper her. Måske lidt højere. Med sådan nogle mega høje klipper. Dem skal vi simpelthen springe for. Og det bliver mega YOLO. Der er Morten. Jeg blogger simpelthen det hele, så det skal nok blive grineren. Vi skal tage og finde en taxa nu, så vi ses derude. Now we are outside, and we are... Hallo, Max, det er brandvarmt i dag. Ved du, hvor varmt det er? Brandvarmt. Nej, jeg glemte at børste tænder, Max. Ej, det er f***ing lige meget. Nå, men jeg har sådan en rigtig nugget on. Nugget? Nugget on. Lad mig lige snakke. Jeg skal... Vi synes også, at det er tæerne af nugget on, det ved jeg. Jeg burde børste tænder. Nu siger jeg det sammen. Adam Morten, han er nugget on. Det er altså ikke noget værre end nugget on. Nu skal... Jo, blæksprutte ringe. Hvor nu holder du lige mod. Så vi skal ind til de andre nu, og hvis du lige filmer den vej, kameramand, så står det sådan. Yes, der er mor. Og vi er klar til endnu et fantastisk eventyr. Så som sagt, så skal du lige filme ordentligt, Morten. Så skal vi tage en taxa ud til... Fra, sig lige, hvad den hedder. Cape Greek National Park. Og mor, hun skal med ud og springe på de der mega høje klipper. Så bliver I bare en familie uden en mor. Cape Greek. Så bliver vi far til fire. Der kører vores taxa så. Max, stop med de der optagelser tæt på. Du sagde, jeg havde en busmand. Jeg har glemt at tage den ud. Prøv lige, Morten. Lad mig lige sammen på en busmand. Nej, ikke lige hurtigt her. Jeg har endda også trimmet næsehåren, inden jeg tog afsted. Ja, det ser fint ud, Morten. National Park. Det her, det er så åbenbart National Greek. Vi er lige kommet ud af taxaen. Taxa, den der køretøjet. Ja, udsigten ikke bare grim. Åh, fantastisk flot båd. Wow, nu er vi i en anden kirke eller sådan noget. Fantastisk. Og kedeligt. Prøv lige at sidde det her sted her. Wow. Så er det meningen, at derfra, der hopper man så. Det ligner et Google-billede. Ej, du har godt nok et meget dumt sted. Jeg gider ikke lige filme det, men bagved mig der står der sådan en flok mennesker, som ikke kan komme igennem, fordi vi står her. Jamen, det er også en lille trap. Altså, den er ikke beregnet til mor i hvert fald. Oh, godt der, det her. Må du høre det ikke noget gå videre? Der er vist en, der flyver ud i vandet lige om lidt. Jamen, er det ikke bare fantastisk? For han er ved at vælte og falde i og brække benene, og jeg ved fandme ikke. Damn. Vi befinder os ind i en eller anden grotte lige nu. Det er i hvert fald meget, meget flot, kan jeg lige hilse at sige. Der lugter sådan lidt af bag. Prøv at se, hvad er det for et lys, det her? Det er et hul i jorden. Jeg må ikke springe, fordi at, det er simpelthen alt for livsfarligt. Det er ikke lige i dag, jeg har lyst til at dø. Nej, hvor er vi langt ude. Altså, det ligner ørkenen, det her altså. Det her sted her, det er fantastisk til Instagram-billeder. Et fucking piratskib her. Jeg er bare... SOS. Are you okay? Are you okay, guys? We saw a fat man standing like this. Hallo. Hallo. Vi er bange for at klippen den bare sammen, der bare står her. Vi prøver at komme hjem nu, for det er f***ing varmt, og der skal vi ingen have skidt at være ude mere. Fartbøller! Men det er jo så bare 30.000 km den vej. Men når jeg løber så hurtigt her, så er det godt nok. Prøv at se. Det gider faktisk ikke. Så det bliver bare lige nogle julesange. Nej, ikke julesange. Last Christmas. Last Christmas, I gave you my heart. Fordi vi går på vejen, så må de fandme køre på fortorvet af. Vi gider ikke gå derud. Hvis der var et fortorv. Ja, hvis der var et fortorv. Jeg ved ikke, hvad den her vlog den handler om. Jeg tænkte bare lige, det kunne være spændende. Nu er vi ved at dø og tørste også. Meget rart lige få dokumenteret sin død. Hvor man bliver demonetist, når man siger død. Gået bort. Begynder der kraftedeme også at gå op og bakke. Nej. Det er sådan lidt ude i ødemarken lige nu, altså. Hvordan får vi en taxa her? Hvordan kommer vi sådan hjem?
Altså, jeg er faktisk overdrevet mega tørstig. Det er faktisk også lige når du siger det. Det var faktisk pisse til, som du sagde det der. Lige sådan en cola med en citron i, det kunne man godt. Der er allerede gået en halv time uden at drikke nu. Altså, what the hell? Samfundet er faldet af, så jeg tror ikke, jeg kan. Det var ikke bare ørkensyner. Det er rent faktisk en bar, det her. Jeg prøver lige at teste, om det er rigtigt. Yes. We made it! Halleluja! Men altså, det her det er jo bare et pitstop, hvor vi bare lige kan få en lille drink. Altså, der er jo stadigvæk langt endnu, før vi er hjemme. Det tager vi jo med tiden, ikke? Det er simpelthen ufatteligt, at der er sådan noget ude midt i ørkenen her. Så kommer der bare en bar midt i det hele her. Altså, så sveden den drypper af mig. Så varmt er det simpelthen. Ej, Max, du græder. Ja, jeg græder. Hvor mange grader er det? Det er ikke alt for mange i hvert fald. Ej, jeg tror vi nærmer os de bedre. Yes. Det er jo bare flere timers gågang lige ud. Man kan ikke se, om der er nogle hoteller her i nærheden. Det er bare en ørken, helt lort. Vi har et par gåmarkere derhen, så vi følger med for dem. Vi begynder at gå nu, og så må vi være der med et par timer jo. West Virginia, take me home. Nej, det er sådan her. Take me home, where I belong. Ja, yeah, vi lød længere frem. Det her, hvor der står her. 9 km den vej. Jeg udfordrer dig til at røre den der. Nå mor, det var mega hårdt at gå, synes du ikke? Det var sindssygt hårdt at gå, mand. Åh, eddermame dyrt for den der taxatur. 3 minutter. Men den her vlog her, den er jo ved at komme til vejs ende. Formålet med den her vlog var at vlogge ude i ørkenen, og det har jeg gjort nu. Og det var mega interessant. That's a cat. Yes, tak fordi I så den her video. Smid like, hvis I vil se flere vlogs. Vi blev i hvert fald pint med varme. Og lange gåture. Ja. Så vi ses i næste video. Smid like, som sagt, og subscribe, og whatever. Nu er det tid til mad. Og ja, vi ses.